Hey, kom med mig til Aarhus Urbin. Der er action, shop og hygge, det er en garanti. Kør rundt i byen i din drømmebil, eller vær en betjent, der holder byen 80 sti. Stedet kører smooth, ingen lag, bare et god vej. Kom og find din rolle, vi har plads til enhver type. Du kan være gangster, politi eller noget unikt. Uanset hvad du vælger, vil det helt sikkert blive skægt. Aarhus Urbin, det er stedet at være. Med venner og sjov, der hvor vi lærer. Kom og join, det er en del af holdet nu. Aarhus Urbin, det er her vi står sammen, ja du. Vi har events og mappen er stor. Tag på missioner, der er altid noget at gøre. Skab din historie i verden, du vil være. Kæmpe for respekt eller bygge et nyt imperium her. Server dig åben, døren står på klem. Alle er velkommen, vi har masser af gem. Så tag din mikrofon og lad din stemme gå fri. Aarhus Urbin venter på at du skal sige Aarhus Urbin, det er stedet at være. Med venner og sjov, der hvor vi lærer. Kom og join, det er en del af holdet nu. Aarhus Urbin, det er her vi står sammen, ja du. Så mange muligheder, det er kun fantasien, der sætter grænser. I Aarhus Urbin, vi skaber vores egne scener. Kom og mærk atmosfæren, føl adrenalin. Her er